Så er vi klar til børsteløber i Lovis M fra Rødovre. Tag godt imod. Julia Iris Balthold.
til løber, som er her fra Rødovre, tager godt imod Camilla Ungermann. Thank you.
så byder vi velkommen til den næste løber, som er Torby. Tag godt imod Isabel Romanova i Jensen. Thank you.
Thank you.
tiden til at regne ud, og derfor beder jeg nu velkommen til den anden opvarmningsgruppe i Nordvis F. Deres 4 minutter starter nu. Og så har jeg lige til tiden fået en pointe til det selv, som er et kort program.